Kasper Søndergaard, I vinder 30-21 på udebane mod HCV Midtjylland. Hvordan synes du, kampen den foregår? Jamen, jeg synes meget lige første halvleg, og vores anden halvleg var jo rigtig, rigtig fin. Jeg synes, vores målmand og Bjarte og René Rasmussen spiller fantastisk kamp i dag, og de er jo med til at holde vores niveau op. Og det var nok til at vinde med 9 mål i Midtjylland. Det overrasker mig lidt, at vi vandt så stort, det vil jeg sige, men det er jo fordi Midtjylland de går lidt koldt til sidst. Og nu nævner du selv jeres målmand. Hvor stor betydning havde han for kampen? Jamen, jeg synes, han har kæmpe stor betydning. Han får virkelig lukket af i anden halvleg og giver os nogle nemme mål ved at vi kan løbe kontra, så meget stor betydning. Og du laver selv lidt atypisk, måske kun 2 mål og et par assist. Hvad er forklaringen på det? Jo, men jeg synes, min skud i dag var ikke god nok. Tim ind i målet, han havde læst nogle af mine skud. Men det skal nok komme over. Vi har rigtig mange kampe, og vi vinder jo, så det er jo det vigtigste. Vi har rigtig mange kampe, vi skal allerede spille på søndag igen mod Skopje. Så der skal jeg gerne være 100% fedt igen. Og nu nævner I selv jeres Champions League-kampe, som kører lidt ved siden af Bokserligaen, hvor I har vundet 2 ud af 3 kampe og ligger rimelig godt til at komme videre. Kan I mærke på holdet, at I har en succes? Ja, det synes jeg, vi kan. Jeg synes, det er fedt at være en del af det her show her. Både den danske liga, men i særdeleshed også Champions League. Det er rigtig, rigtig sjovt at være ude og møde nogle af de rigtig gode hold ude i Europa. Vi får nogle fede ture, vi får nogle fede oplevelser. Og jeg nyder personligt hver eneste gang, vi spiller Champions League lige nu. Men er det realistisk, at I kommer til tops både i Champions League og her i Bokserligaen? Jamen det synes jeg det er. Altså spillet i Danmark er jo lavet sådan at der er det der hedder slutspil til sidst. Så derfor synes jeg vi har muligheden for hvis vi bare er en del af toppen, når vi nærmer os maj måned, så har vi alle muligheder for at gøre det godt i den danske liga. Champions League til gengæld skal vi være klar og virkelig være klar nu her i december måned og i november måned, fordi hvis vi begynder at tabe nogle kampe der, så når vi ikke noget som helst, og vi skal jo være 1 eller 2 i vores pulje. Og den Champions League, og der er lidt pres og sådan noget, det er ikke nogen betydning for, hvordan du spiller i dag? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Jeg er fuldstændig klar, og det var bare en personlig off-day, og det håber jeg, der bliver bedre næste gang. Men jeres ambitioner er stadigvæk medaljer her i Bokserligaen? Ja, det synes jeg, det er, og også i pokalturneringen. Vi har jo egentlig 3 turneringer, vi gerne vil være gode i, og jeg synes, det er meget realistisk, at vi kan være med i alle 3 turneringer. Tak.